Jeg har bare lige et spørgsmål, fordi det vil jeg faktisk gerne stille mens dine venner her. Kunne du finde på at deltage i Paradise? Det er det eneste, du mangler, ikke? Nu skal vi slutte, hvad jeg siger. Det kommer an på, der er gode penge i det. Nej, ved jeg nu. Nej, altså, nej. Meget godt. Jeg har ikke set det. Nej, det. Den er åben. Den er virkelig sjovt. Den er åben. Okay. Okay. Så er der ikke sagt for meget. Bare lægge på det. Godt, ja. Den er ikke helt lukket. Nej. Det er skægt. Okay. Velkommen til Paradise. Der er rigtig mange, der godt.